Wij zijn dan al weg op zo'n video. I tijdens dat we in i Shellfest we jabbel daar, jabbel en daar, ik heb een kong, ga de game. Op een makkelijk timelapse, al elder daar, damn. Kom maar te laten een video hebben, en de vaste ik daar iets terug op kruis, moet je komen her. Als ik, ik kruis zo vierkant. Als ik ga gaan ned på den her, hvis jeg vil lave en timelapse, så går jeg hen på tidsbøjning. Og så tager I hen på 2, for det er nok det mest behagelige. Og så kan I lige se her. Det er sådan lagt i timelapse ting. Den kan vi lige tage ned på 1 igen, så det ser lidt federe ud. Hvor var den? Og så kommer vi her hen til det her videoværk, som jeg vil lave, hvis jeg vil det. Så kan man gøre sådan her. Kan du gå ind og så trykke på den første og den i første række og den nederste. Så kommer man frem til sådan her, hvor der I kan redigere tekst ind og sådan lidt af hvert. Og kan I omforme det og gøre det større og alt muligt. Kan jeg lige prøve at lave et eller andet her. Hvorfor laver du det sjov? Så starter den her lalalalala. Dunk! Ej, jeg synes det er ret fedt det her. Og så kan du putte sådan ting og sager ind og alle mulige ting her. Kan du gøre lidt af hvert, hvad du vil. Alt muligt. Og så. Så kan man kigge herfra og se om man synes det ser godt ud. Og så kommer vi her, hvor vi kan lave os en outro eller noget. Og her der kan I gå hen og trykke firkant, og så kan I helt over hen til her, hvor der står rediger. Hvor fanden er det henne? Her, rediger overslappelser. Og så kan du gå hen, og så kan du bare trykke her. Slet tekst og tag tekst og slet med markering. Og så kan I for eksempel skrive det her. Stop. Til. Trist game. Så. Så kan I også bare skrive. Læg det op på YouTube. Tal med stort. Men det var den her lille video her. Jeg vil vise jer, hvor det er, at jeg vil hvor det er, at jeg filmer. Og alt det der, så kan I. Det må I helt selv bestemme, om hvad I vil. Om I vil bruge det her, eller om I bare vil så tænke, fuck det her lort her. Men altså, hvad synes I så? Hvad synes så? Det var det for den her video her. Tusind tak fordi I så med. Jeg håber, at vi ses i næste video. Og så gør lige, hvad der står der. Så op til 3D Gaming, så op til den her kanal. Ses i næste video.